Hej igen. Ja, og vi er så lige blevet færdige med banen, der var der break. Ja. Men Det her, nej, det her. er paintball. Ja, vi skal være på first team. First team, det er det. Jeg er netop døde. Ja, nu er jeg først. Kemila! Ja, okay, Emil! Nej, Så skal vi ud her. Okay, jeg tror måske næsten alle ved, hvad paintball er, hvis de altid spiller Minecraft. Men altså, hvis der ikke er nogen af så har altså de her sadler, det skal forestille pistoler, hvor der er farve i. Når du rammer en, så bliver det en lille smule farve. Og hvis du rammer en gang, hvis du rammer dem 2 gange den samme person, så Emil, jeg redder lige nu. Ja. Og så kan du også redde folk, der vil dø. Altså, du har 3 flasker til at redde dem. Kom så. Ej, jeg står i basen. Vi bliver... Ej, shit. Emil, nu har jeg brugt alle mine flasker, så hvis der er nogen, der skal redde, så må det være det. Emil, der står mere et eller andet, der står herude, og jeg er næsten lige... jeg bliver reddet. Emil! Godt, det kommer. Nu har jeg ikke... Fuck, det var forkert. Nej. Dø! Jeg har ikke flere flasker. Ham der for det røde team, han skal bare mærkes. Okay, jeg kan se, at vi fører, så nu skal vi virkelig til at bare mærke. Ej, pis, jeg døde. Hjælp mig! Jeg er reddet. Der er det mindste, det plejer aldrig at være nogen, der tænker på en. Nej, der er i hvert fald aldrig nogen, der tænker på mig. Heller ikke på mig. De går bare på min nå. Ja, hallo Emil, de prøver bare sådan, jeg klarer det jo af hele sådan, så er jeg jo mega... Så dør jeg så. Ja. Og så taber du, og så skriver de GG. Men det er jo ikke. Okay, der er en tilbage på deres hold. Vi vandt! Imens jeg må leve. Og jeg ligger øverst. Nej. Det er dårligt. Men det er også blevet jul inde på Mineplex. Der er et fint juletræ der. Ret fint. Ja, slikstokke og en lille sø. Hvis I vil, skal I bare sluge ind på juletræ. Ja, altså. Jeg er blå. Det er også med. Ja. Hvad er det egentlig? Jeg mener det sådan. Ja, det er trap. Du har en bue, og så... Nå, ja, det er det der. Og så, hvad hedder det? Først så har du noget build time, hvor du kan... Så får du noget ud af din farve, du på. Og så kan du bygge bygninger og mure. Og så, hvad hedder det? Og så har du en bue, og så skal du så skyde efter de andre. Så kan du købe, så du har et sværd, så du kan ramme over på deres side. Ja, sådan. Mega wow. Det her er de mine yndlingsspil med dem. Det er også min. Jeg hader at bygge. Jeg bygger bare. Altså jeg hader jo ikke at bygge almindeligt, som hvor det ikke er det her. Jeg hader at bygge det her. Fordi så hvis man bygger for tæt på, og de skyder en, og de får mere side, så bliver alt bare ødelagt. Altså jeg gider ikke bygge. Jeg står bare og sigter på en video. Ja, det gør jeg også lige nu. There's no time for this game. Sigte, og vi er begyndt. Jeg er rimelig dårlig til det her. Det skal ikke sige, så det er hvad det var på det. Men jeg lægger jo op igen, så er det gode. Fuck. Jeg rammer ham ikke. Og jeg har købt det der sværd, så jeg har fået over på deres side. Måske en dag eller sådan noget, fordi jeg har også besluttet mig, at jeg vil lave sådan en by, hvor jeg sådan bygger. Altså,
så kan jeg måske... Nej, jeg beslutter mig at lave sådan en by, hvor jeg bygger alene, og når min døde så. Og så også, hvor min storebror er med, så kommer der sådan en mod med, jeg har. Altså, du vil bygge alene, men alligevel så sker der med. Nej, altså, jeg laver to, hvor en bygger sammen en by, og en, hvor jeg bygger en by alene. Fordi så kan vi få det der... Jeg har sådan en mega god mod, så det var mega fedt. Fuck. Død. What? Du kommer op igen. Nej, pis! Hvorfor lige bare? Hvorfor ikke alle andre også? Yes, jeg er bare hacker. Hvorfor vil du hacker? Så jeg skal flyve rundt. Hacker. Men mindre jeg tænker med til at lave sjøler. Jeg har ikke været brugt bil. Hjælp mig. Det er udtaget. Nu vil jeg bygge en lille boks og bare pukke mig selv ind. Ja, det vil jeg jo. Det er sjovt. Jeg har kun lige sekunder nu. Sådan. De tror bare ikke, der er nogen inde. Okay, den jeg sagde. Sådan, nu gamer jeg. Hihi. I mit lille mørke rum. Der er bare overhovedet ikke nogen, der tager sig af mig noget. Det er derfor, jeg gemmer mig. Ej. Men det er dig, der optager det, så bliver det kedeligt for dem, der ser. Sådan. Nope, Nej, pis. De tager sgu også pis på mig nu. Ej, jeg hader det her, det er derfor jeg bare helt vildt dårlig til det. Nej! Fuck, vi bliver åbnet. Malte, ved du hvad jeg gør nu? Har trænet, jeg gemmer mig. Ja, for en tur skyld. Hvorfor er der ikke byggetegn? Jeg sidder i... Nå, men man kan godt se. Jeg sidder i... Malte, vi har kun 7 år tilbage. Kan man ikke bygge over, men vi har bygget en stue. Jeg sidder i en stue. Malte. Ind. Nu er jeg ikke. Åh, no. Jeg kommer ind med svær. Nu har jeg noget. Yes. Vi skal ikke... Jeg døde. 7 døde mere, og så... Jeg tror, vi tager det. Fuck, jeg mangler ud. Jeg kommer nu, jeg har... Yes, nu tager jeg. Ej, jeg bygger sådan en... Så bygger jeg rundt om din boksen ind til spogen. Sådan, så er det bare helt fantastisk det her. Det er der mange, der findes. Så havde mange, der findes sådan noget. Ikke kan styre sig. Jeg lukker alle veje. Jeg skal lige have noget. Den anden vej kan jeg nok ikke helt lide. Jeg nåede ikke at lukke den anden vej, men jeg har lukket den ene. Nej, det gik væk. Det var... Hvad man sagde, det var også okay. Det var... Nå, men måske er det også nok for den her episode. Men vi tager lige sidste spil, det tror jeg lige den her episode. Nej. Tænk hvad det er, det skal være noget nyt. Jeg skal være Wither. Lad mig være Wither. Jeg vil være Wither. Det ved jeg ikke. Jeg mener, det er sådan noget julemand, sådan noget. Ja, det kan være fedt, hvis det er det, jeg tror, det er. Altså, jeg ser sådan på YouTube, så jeg håber, det er det. Men Emil, hallo, kan vi ikke godt optage det her? Fordi det er så et meget kort video. Det var så ikke det. Det var så ikke det, jeg troede heller ikke her. Er du på Wither? Altså, ja, nej, altså, vi skal gemme, er du? Ja. Altså, vi skal gemme os på Wither. Ja, okay, tak for lort, Wither spurgte mig lidt nu. Død, dumme Withers! Det er jeg ikke stod med profil, man kan ikke ramme dem. Hallo! Fuck. Jeg er heldigvis ikke gået nu. Jeg gemmer mig. Og vi trapper det. Nå, jeg smutter. Hvorfor? Vi er færdige med den her episode. Nej. Jamen altså, jeg er jo nødt til. Ja, hvorfor gider du ikke mere? What? Vi ses YouTube. Jeg ved godt, hvorfor du ikke gider mere. Okay, så var det fordi, du ville spille.
Nå, men vi ses YouTube. Ja, vi ses næste gang. Double baby Det kommer så winners. an på, om Malte har måttet tage længere. Ja, det ved jeg. Okay, Okay, du. men så ses vi på YouTube. Det kommer måske senere. Ja, men det skal måske også sådan være